God aften og et stort hjerteligt velkommen til. Vi landede i juni måned. Sommeren den er derude, hvor er det dejligt. Skønt jeg må være i din stue den næste times tid. Jeg har jo igen i aften legnet en dejlig masse gæster op. Jeg kan allerede nu nævne, at vi lidt senere i udsendelsen skal møde en helt skøn kvinde, så sagt. Hun er både skøn og dygtig. Hun har fået en rigtig, rigtig god idé. Og jeg kan sådan lige lægge et par ledetråde ud ved at sige, at du kan simpelthen få dekoreret din bil. Du kan have tanken på din motorcykel. Det kunne også godt være din barnevogn, men ved det ikke. Med de sejeste tatoveringer blandt andet. Vi hører om det lidt senere i programmet i aften. Nu skal vi til noget, der er lige så spændende, men som nok er meget nicheagtigt. Fordi vi har jo alle sammen noget, vi dyrker meget, meget hjerteligt, eller de fleste mennesker har. Det kan være en hobby, det kan være på et lidt større plan, arbejdsmæssigt. Den mand, jeg skal præsentere dig for om et øjeblik, han er, tror jeg kan sige her i Danmark, nok den, der ved mest om emnet. Velkommen til dig, Johnny. Tusind tak. Det skal handle om fisk. Jamen, det er dejligt. Tillykke med din bog. Tusind tak. Den udkom sidste for halvandet års tid siden? Ja, halvandet i oktober 2010. Og den er jo smuk. Jamen, tak. Det var altid dejligt at høre. Ej, nogle billeder. Det var også pointen med den af andre fjerne. Skulle kunne lide den kun mig, ikke? Man får den der lækre oplevelse, så man behøver ikke at have den der ekspertviden på fisk. Det skal være en god oplevelse. Det er oplevelser. Det er det, der gælder. Hvorfor blev det lige fisk for dig? Kunne det ikke have været yoga, eller kunne det have været fodbold? Hvorfor blev det fisk? Det var også, jeg havde dyrket masser af slags sport i mit liv, men det altid tiltrukket mig meget, det med løs fiskeri og dem, der kunne fiske, og så ville jeg gerne ud med dem, der var lille dreng. Og så mødte jeg en gut, der havde kendt, da jeg trænede kampsport før i tiden. Ja. Han var meget dreven lystfisker og tog mig med, og så siden, det er det bare gået slag i slag. Og så oplevelserne har taget over næsten, så det er godt nok den røde tråd af lystfiskeriet, men nu rejser jeg rundt i verden og dyrker det. Ja, det er det, jeg tænker. Den steg lidt i graderne. For fra ligesom at være den der hobby-hygge-weekend-ting, hvor man står med snøren og stangen, der tog du den jo altså nogle skridt videre, og sagde, at jeg skal ud i den store verden og dyrke det her. Og i dag, Johnny, der er det faktisk sådan, så at meget af dit materiale, de der smukke billeder, du får taget, både under vand og over vand, de har jo været i verdensmagasiner, og ja. Det er rigtigt. Jamen, jeg producerer faktisk rigtig meget til udenlandske blade og bøger, og har deltaget i mange bøger før også. Ja. Og så var det jo ligesom en kulmination på, at jeg godt ville have mit eget ud også. Det er jo ikke det store økonomiske eventyr at lave den bog med. Jeg er dødstolt af den, og det er jo også det, der... Og havde materialet til? Ja, det må man jo sige. Materialet var der i hvert fald. Så jeg, det har også været en oplevelse at lave bogen, ikke? Og så fortsætter jeg selvfølgelig og håber, at jeg kan lave noget mere i fremtiden med det. Og hvad er det helt præcist en følelse for alle os, der nu ikke er så meget inde i fiskeri? Hvad er det for en følelse, man har, når man står der på kajen eller på kanten med fiskestangen og så videre. Hvad er det for en oplevelse, man starter med at få der? Men jeg tror, det er nysgerrigheden, der er. Man vil gerne vide, hvad der er under vandoverfladen. Jeg tror, alle kender det med at se Jacques Cousteaus programmer fra dengang. De var der i dag, og jungleoplevelser. Hvad er der nede under vandet? Gud ved, hvordan der ser ud, ikke? Og jeg kan godt lide at kæmpe med fiskene selvfølgelig også, men jeg vil også gerne opleve, hvad er det, der er dernede. Når man kommer til for eksempel junglen i Indien, og du ser den her flod flyde forbi, der er krokodiler og aber og alt muligt, og tænker, det er altså dernede, ikke? Altså, sådan tænker du, der vil jeg ned. Ja, jeg skal ned og kigge, hvad der er. Jeg skal ned og se, hvad der er. Så er der altså også drevet en stor nysgerrighed. Nej, det må man sige. Ja. Og så vil jeg jo også helt gerne, når jeg har set det, vil jeg også gerne have billeder, så jeg kan vise det til andre. Så du har jo altså været mange eksotiske steder under vandets overflade. Ja, jeg har været under isen med hajer i Grønland og i Amazonfloden og med alle mulige mærkelige steder. Hvordan, det mod, det kræver, hvordan tror du? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror måske mere, det er dumt ristet, fordi man er nysgerrig nok, ikke? Altså, det... Ej, men skal ikke tage nogen chancer. Jamen, er der ting, du har valgt fra, fordi du tænkte, at risiko løber jeg ikke? Ah, det er først efter, jeg har fået familie, vil jeg sige. Før i tiden, der var der jo ikke så meget... Hensyn? Nej. Jeg var inviteret på nogle mærkelige ture, men det må jeg så sagt nej til. Det må du sagt nej til. Ja, det har jeg måtte gøre. Der er visse steder, hvor man ikke så heldig. Men hvis du ligesom skal prøve at beskrive nogle af de steder, du har været i verden, så prøv. Fordi når man har bogen her, så er det tydeligt, hvor du har været i verden. Men for dem, der sidder hjemme i stuerne, altså, i bogen, der starter det med de skandinaviske lande, de andre europæiske lande, og så kontinentet Afrika, Nordamerika, Sydamerika og Asien. Og der er mange lande, jeg har været i der. Det næste fjolle bare varme sig op, men der har været, altså det der virkelig er spændende, synes jeg, det er sådan noget som Grønland og Færøerne, når det er på vores del af planeten, ikke? Ja. Men junglen i Sydamerika, vi har også været i Texas ude i Redneck Country, og Afrika, siger Giv, og næsten sig selv, folk ved godt, hvad Afrika er, og Mongoliet på stepperne derude, hvor Genghis Khan blev født, og masser. Så de historiske vingesus bliver jo lige pludselig meget mere interessante, når det kommer i en sammenhæng, der interesserer en, ikke?
da man var i skolen og sad og læste om Genghis Khan, der var det jo ikke lige det mest spændende, men når man er derude og man ser sammenhængende, giver det en helt, helt anden oplevelse. Sikke en masse spændende indtryk, du har på nethinden der. Det må man sige. Nu kan der jo så sidde nogen se og tænke, ja, det er da meget godt, hvordan kan han rejse hele verden rundt? Det hører med til historien, du arbejder altså også. Så det er ikke sådan bare fritid og fornøjelse det hele, fordi du er jo i et fast arbejde, har været rigtig, rigtig mange år. Ja. Det her er bare blevet så stor en passion, så du offrer meget tid på det. Ja, det må man sige. Mm. Og det er meget mine venner, jeg rejser med, og det er jo ikke så dyrt at flyve og rejse i dag. Altså, det er jo allemands egen dag, ikke? Det var anderledes før. Så du har simpelthen venner, der er lige så fiskenørdede? Måske endda mere, ja. Det findes? Ja. Jo. Ej, men ikke hvor man også lige laver en bog og noget? Jo, nogle af dem jo også, ikke? Men det... Der er mange udenlandske venner, jeg har, som er professionelle inden for lystfiskeri, som udgiver mange bøger. Og dem har jeg så hjulpet med at lave tingene også. Ej, hvor er det flot. Man bliver så fascineret af dine billeder. Jamen, det er jo dejligt. Her i Thailand. Hvad står han med her? Han står med en knivbladfisk. Og det er sådan nogle, du faktisk kan købe i akvarieforretninger af den her størrelse. Nå. Sådan en knivfisk, ikke? Men derude, der kan de blive til over 20 kilo, så dem skal nok ikke tage akvariet. De er sunde venner. Nogle andre arter, nogle der vil blive lidt mindre, ikke? Men jo. Men det er jo eksotiske fisk, og det er jo også det, der er rigtig skægt at se. Hvem har ikke været en dyrehandler og akvarieforretning, set de her fisk, og måske undre sig lidt, hvordan ser det ud, hvor de lever, hvor store kan de blive? Ja, og så sent som i går var jeg i en akvarieforretning og fotograferede lidt, så siger jeg, skulle vi, om de bliver så store? Så kunne jeg jo fortælle dem der, hvor... ude i verden, hvordan det ser ud, og hvor de er, og hvor store de kan blive. Så jeg håber, du har tid til at holde nogle foredrag. Jeg holder mange foredrag. Nå, det var godt. Ja. Fordi det synes mest fra akvarieklubber, ellers var det fra lystfiskeklubber. Ja. Ja. Når man så kigger bogen igennem og ser noget af alt det fantastiske, du har oplevet, så får det mig også til at tænke på, at den der verden under vand, den kan jo også være farlig. Har der været situationer, hvor du har været i nærkamp med en farlig fisk, eller en situation, hvor du sådan i dag godt kan se, at den var måske sådan lige... Ja, det kan man vist roligt sige, der har været mere end en, men den, der springer mest, det er faktisk i sammenhæng med den der sejlfisk under vandet ude i Malaysia. Vi hoppede i vandet for at fotografere dem under vandet, dejligt klart vand, og så svømmer vi rundt, og vi prøver at få den fra forskellige vinkler, fisken, og prøver at svømme ned under den. Og så min kammerat derude sammen med mig, han svømmer lidt længere ned og svømmer så over 2 tigerhajer på omkring 3 meter, der svømmer forbi. Så kom vi hurtigt op i båden igen. 2 tigerhajer? Mm-hmm. Og de er lange, de store og farlige. Wow. Ja, så der skete ikke noget, men det er jo klart, vi har en fisk i vandet, der spræller, der har problemer, der er måske lidt blod i vandet, selvfølgelig kommer hajerne, ikke? Og så ligger vi der og padler os, ikke? Der kommer vi hurtigt op i båden. Den båd er svær at kravle op i, men vi fløj op i som pingviner, der rører på lige flag. Så, hvad er i grunden nogle af verdens farligste, altså hvad er de farligste fisk? Fisken angriber jo ikke rigtig sådan. Det farligste må jo nok være dem, der er giftige, hvis man træder på nogen, eller bliver stukket af nogen og får infektioner, det er nok det. Fordi det er en lille smule overdrevet, nogle af tingene, for eksempel piratfisk. Vi har stået ude mellem piratfisken og fanget dem, så det er ikke noget. Man skal selvfølgelig komme ud, hvis der er en masse blod i vandet, og det giver sig selv. Man skal bare være fornuftig. Det er farligt at gå en tur på en brugge og krydse et fodgængerfelt, der end det er at svømme rundt med piratfisk. Men igen, det er jo også din viden, der kommer dig til gode. Ja, jo. Hvad ser vi her? Det er Indiens Jungle. Ja. Det er min gode kammerat John Baileys kone, Joy, der er der. John Bailey er en af dem, der har udgivet flest fiskebøger i England. Der har man jo meget rejst meget ned. Ja. Og det var en af de første ture til Indiens Jungle, og nok også en af de største oplevelser, hvis man skulle spørge mig, hvad er det bedste? Og der er ikke noget, der er det bedste. Der er meget forskelligt selvfølgelig. Men hvis man skal lægge alle ting sammen med eventyr, med fiskene, med vandjungle, med dyrliv, med mennesker, med kultur, natur, religion, maden for den sags skyld, så tror jeg, Indien, de har langt de fleste point. Ikke? Og også fordi det var en af mine første rigtig store eventyrture, jeg selv tog. Så selv til Indien for at finde det her sted. Jeg har læst om din artikel, men jeg kunne ikke få at vide, hvor det var. Og så tog jeg selv toget gennem Indien med en sikh, jeg havde mødt ude i lufthavnen, en kammerat. Og så kørte vi i tog gennem Indien, og så fandt vi stedet. Og så derfor selvfølgelig betyder det ekstra meget for mig, at det var ligesom en... Og jeg var ung dengang, ikke? Så jo. Ej, det har været helt fantastisk. Ja, men, og du fandt lige det spot der? Ja, lige præcis. Så det var jo heldigt nok. Så udkom bogen her. Hvordan blev bogen modtaget? Altså, er vi et marked herhjemme for en bog som denne her? Ikke hvis man skal leve med det i hvert fald. Nej. Og det vidste du på forhånd? Ja, det vidste jeg godt. Så det var, som jeg siger, det var min stolthed, jeg gerne ville have ud der. Men der ligger jo meget hjerteblod i den, ikke? Åh ja. Så jeg er jo rigtig glad for at have den,
af den findelse, ikke? Ja, ja. Den er jo lavet som en slags coffee table bog, hvor du kan lægge den og slå op den nærmest, hvor du vil, fordi det er afsluttet per opslag med ja, teksten og sådan noget, ja, ikke? Så ja, man kan... Og det her skulle vel ikke være din søn, Kjørn? Jo, for nogle år siden. Ja, og det, er jo det vil sige, vi har en generation, der er gået lige i farens fodspor. Ja, går lige fem. Ja. Nå, det er dejligt. Ja, herligt. Der er en masse viden, du kan give ham fra knægt her. Ja, og det mange har jo spurgt mig, så skal Emil jo være en lystfisker. Det må jeg jo selv om. Ja. Han må gøre, hvad han vil, ja, men det er jo oplagt, hvis han gerne vil med. Så har han nogle gode chancer, ikke? Ja. Sidst var vi i Gibraltar sammen. Bare ham og mig. Ej. Og altså, det er jo selvfølgelig godt for far og søn, men at jeg ikke skal fortælle, at moren skal ligge sin underbukser, når han går i seng om aftenen, at vi er på kammeratbasis. Det er noget helt andet bånd mellem os. Og så ballast, det giver ham. Sikkert afsæt. Det er jo dejligt. Så Charlotte sagde også, da vi kom hjem på turen. Han er så sød. Han har ikke været så sød i dag. Nå! Ej, det er sådan lidt over. Så det har haft en god indvirkning? Ja, det har en god indvirkning, jeg tror. Ja, ja. Hvis ikke det var blevet fisk i dit liv, hvad tror du så, det var blevet? Altså, hvad kunne det så have været? Som jeg nævnte ham kendt, som du faktisk kan se på billedet der. Ja. Min gode gamle fiskekammerat. Jamen, så var det blevet det var kampsport sammen med ham måske. Fordi vi dyrte det på tændehåndplan. Det gjorde jeg, ja. Så det var jo også meget, ja, og vi var, gik meget, meget op i det, ja, hvor vi havde vores egen klub. Nå, så, hold da op. Ja, ja. Men ja, det kunne være livet, der skal jeg tænke i livet, ikke? Hvor man vælger den ene eller den anden ting. Men kendt ham altså stadigvæk. Hvad er det, I står med her, du? Det er en europæisk male, der kan blive over 100 kilo. En ordentlig bassefar? Ja, det må man sige. Og hvad tror du, den her vejer? Den ved jeg vejer 57 kilo. Så kan man huske, når man er nørdet. Det kan man det, ja, altså. Ja, og hvad man er fanget på. Og alt det. Jamen, det kan du. Det kan du godt huske. Jamen, sådan alle detaljer. Mm. Ej, du er et helt leksikon i det her. Ja, det kan man godt sige, men altså. Jeg synes, det er så fedt, og jeg synes, det er skønt, du kommer her i aften. Jamen, tak. Mennesker som dig, altså, det er virkelig beundringsværdigt at have. Man kan godt kalde det en nicheviden, men det er jo enestående at vide så meget med et bestemt emne. Det synes jeg synes, det er spændende. Det er dejligt. Ja, det er rigtig spændende. Hvis folk vil have noget mere information, Johnny, har du noget hjemmeside, man kan gå ind og kigge på? Ja, altså man kan bare google drømmefiskeri, ja, så kommer det op. Der er en hjemmeside, der tilhører bogen, der hedder drømmefiskeri.nu. Ja. Ikke .dk, men .nu. Ja. Og på min egen hjemmeside, der hedder jjphoto.jjphoto.dk, kan man se det. Ja. Men jeg bare google det. Man kan finde den i boghandler på nettet, hvis man vil købe den der. Ja. Eller gennem mig. Og hvis man kører den gennem mig, kan vi få den signeret. Ja, det er jo lidt hyggeligt. Det er jo lidt hyggeligt. Eller få den dedikeret til nogen. Og skulle folk nu have, fordi med hele din baggrund og så videre, der kunne jo være nogen, der havde nogle spørgsmål, så man måske også lov lige at sende en mail til dig. Altid. Jeg svarer altid pænt på e-mails. Se, denne her, nu røg vi lige en tur til USA. Ja. Hold da op. Det er min gode kammerat Morten. Det blev også en ordentlig mobbedreng, I fik i det land her. Ja, den er tæt beslægtet. Ja. Biologisk er den ikke, men den ligner meget en sild, jo, som du kan se. Den er helt vanvittig, og så er den størrelse, ja. Det er en af de mest eftertragtede sportsfisk i verden. Den hedder en tarpon. Nå, det er en af de mest eftertragtede. Fordi på grund af udseendet, men fordi den hopper og springer ud af vandet, når den er på krogen. Det kan vi jo godt lide. Og sådan en gik vi ud af fanget. Ja. Hold nu op. Nu sagde du også i forbindelse med dine rejser, junglen og så videre, så videre. Altså, det har jo taget et net af alle mulige typer oplevelser med sig, før du nåede vandkanten, ikke? Jo. Altså, hvordan har alle de der ting været? Jamen, det er jo præcis det, jeg godt kan lide. Altså, det er jo oplevelser. Ja. Hvordan, altså, en ting er, at du er ude i junglen. Hvordan kommer du ud? Du er derude. Skal du med jeep igennem junglen? Bliver du fløjet ud med et lille fly og lander på en eller anden markedsted? Og det har vi jo gjort. Nogle gange skulle vi ud og hjælpe med at jage kvæg væk for at flyve væk derfra og sådan noget. Og det er jo bare spændende. Det er jo ikke det, der sker i Københavns Lufthavn til hverdag, vel? Så. Men jeg vil så også sige, når det er sagt med eventyret ude i verden, så det, man finder ud af, når man rejser så meget, det er, at eventyret er jo altså også herhjemme. Det er bare og det er jo også med Danmark, ja. Norge, Sverige, ja, og det synes jeg virkelig, der var værd at få med. Det er jo klart, at jeg kunne fylde en hel bog med Danmarks fiskeri. Det var ikke pointen. Pointen var at finde det, jeg brænder for. Det, jeg synes, der er rigtig lækkert og dejligt. Og det er der masser af lystfiskere, der sagtens kan finde ud af det. Ja. Ja. Og her i Danmark er vi egentlig en meget god lystfiskernation. Det er vi faktisk. Ja. Ja. Vi har meget vand, og de ikke er overrendt, som for eksempel i England. Og folk behandler det forholdsvis godt, må man sige, ud op efter sig, for det meste i hvert fald. Ikke? Ja. Her i Københavnsområdet, hvad kan du anbefale af fiskepositioner? Hvor det kan være? Ja, vi har jo i Øresund, der er godt at fiske i, både fra kanten og fra båd. Der er åerne, der er trygge Væleå, og der er søer, masser af søer, der er offentligt tilgængelige i Københavnsområdet. Så det er bare at komme ud i stedet. Ja, der er jo ikke andet for. Og du har et ordentligt bibliotek derhjemme? Ja, de kan bare skrive til mig, skal jeg nok. Tak fordi du kom. Er det altså, fornøjeligt?
mængder af gode ture og rejser til dig i fremtiden. Tusind tak. Fordi det er jo kun halvt begyndt, jo. Ja, men det er det bedste, du kunne have sagt. Og så kunne det jo være, at der kom en tur en dag. Det kunne godt være. Så jeg håber, at du kigger ind igen. Det lover dig. Tak, fordi du kom her i aften. Tusind tak. Og så kan man sidde og tænke, er det manden, man kan invitere på en fiskefilet? Det har jeg spurgt om, det kan man faktisk godt. Han elsker fisk, så det går meget godt i hånd med hans store passion her. Vi skal have noget musikalsk underholdning. Vi skal have fat i en skøn kvinde, som gæstede Mette Smik sidste år. Hun hedder Karin Eurin.